Vi har som gruppe valgt belysning og farver, hvor vi vil redegøre for 4 farvebegreber, som man benytter ved film og billeder. Vi vil ved hvert eksempel komme med en fortolkningshypotese af motiverne, samt forklare, hvilke elementer der indgår. Ved hvert eksempel har vi nede i venstre hjørne skrevet om det varme eller kolde farver, der gør sig gældende i netop dette motiv. Varme farver kan genkendes ved, at der er mange rødlige nuancer. Et billede eller filmklip i varme farver gør typisk, at vi får et indtryk af hygge og nærhed, mens ved kolde farver, som har mange blålige nuancer, får man typisk indtryk af utryghed og ugæstfrihed. Skygger fremkommer, når et lysbrydende objekt er placeret mellem området og en lyskilde. Vi vil nu komme med 3 eksempler på skygger. Det første eksempel viser, hvordan skygger kan bruges til sjov. Men skygger kan også virke dramatiske. Som sidste eksempel ses det her, hvordan skygger også blot kan fremstå neutralt. Vores næste farvebegreb er modlys. Modlys fremkommer, når man tager et billede eller filmer mod solen. Dette kan have forskellige effekter på motivet, hvilket vi nu vil komme med 2 eksempler på. I dette motiv ses The Terminator i modlys. Han fremstår som en ensom og indlukket person, da modlyset udefra gør ham til en skygge, så vi ikke kan se hans ansigtsudtryk tydeligt. Ensomheden kan fortolkes ud fra måden, han står alene i mørket indenfor, mens der ser meget lyst og frit ud udenfor. Her ses et andet eksempel på modlys, som har en helt anden effekt. I dette motiv ses 2 små piger i modlys, men denne gang får modlyset dem til at fremstå som uskyldige engle eller måske feer frem for ensomme skygger. Modlyset er her med til at skabe en magisk stemning. Det tredje farvebegreb, vi vil gennemgå, er high key. Når man benytter sig af high key belysning, betyder det, at alle væsentlige dele af motivet er oplyst. Der er intet overladt til fantasien, alle følelser fremtræder, og billedet fremstår tit blødt. Vores første eksempel har vi taget fra en scene fra tv-serien Friends. I dette motiv ses de 5 venner, som sidder rundt om bordet på deres sædvanlige café. Her bliver motivet oplyst og high key, og det medvirker til at få atmosfæren til at virke imødekommende og positiv. Her er der et helt andet eksempel på high key. I dette motiv bliver lyset brugt, så barnet fremstår helt hvidt, og det eneste dybde, der er øjnene. På sådan et motiv er der heller ingen skygger. Når lyset bliver brugt sådan her, får det barnet til at virke uskyldigt, men samtidig også sårbart. Det fjerde og sidste farvebegreb, vi vil gennemgå, er low-key. Når man benytter sig af low-key belysning, er der få begrænsede lyskilder, og derved ligger store dele af motivet i mørke. Der er mange dunkle områder og skygger, og derfor opleves low-key belysning oftest som dramatisk og dyster. I vores første eksempel ses en pige i mørket. I dette motiv bruges low-key belysning til at skabe noget dramatisk om pigen. Hun fremstår dyster, ensom og gådesfuld. Man kan se meget lidt af hendes krop og overlader derved rigtig meget til fantasien. I vores andet eksempel ses The Godfather. I dette motiv bruges low-key belysningen, så man kun kan se noget af hans ansigt. Han fremstår derved som en mystisk, hemmelighedsfuld og lidt indelukket mand. Igen ses det her, hvordan low-key belysningen kan skabe dramatik og mystik. Vores sidste eksempel er fra Goodfellas. Her ses det, hvordan low-key igen kan benyttes til at skabe spænding og dramatik. Vi kan ikke se meget af omgivelserne, det er primært fyren i forgrunden, der er oplyst, resten ligger hen i skygge og mørke. Dette gør, at vi som seere bliver nysgerrige og spændte, da vi ikke ved, hvad der skal ske, samt helt præcist, hvad der sker omkring bilen, de sidder i. Så i dette motiv bliver low-key belysningen brugt anderledes end i vores andre eksempler, da det her bliver brugt til at skabe dramatik udefra. Vi har brugt følgende kilder til vores projekt.